Hver gang vi dræber et monster i den her video, kan det spawne et structure, det vil sige stronghold, fortress og alt muligt andet. Og det kunne være virkelig fedt, hvis I har lyst til at subscribe til min kanal. Vi har en hel masse forskellige merchandise, så jeg vil våge at påstå, at der helt sikkert er noget for dig. Der er link i beskrivelsen. Vi er nu spawnet den her. Der er en hel masse dyr og alt muligt, men det vi gerne vil finde, det er jo selvfølgelig monstrene, fordi som I hørte i introen, så dropper de specielle structures, hver gang vi dræber dem. Og jeg hører zombier. Hallo? Jeg hørte lige en zombie. Er det her noget? Men hvis vi lige går tilbage her igen, ikke? Jeg hørte det her meget. Men jeg fandt faktisk også lige noget før. Jeg fandt et ruin portal herover, og der er 2 guld i. Det er mega godt. Vi går lige ned og tjekker den her først, og så bagefter så dræber vi nogle zombier. Og så prøver vi at se, om vi kan få et eller andet godt for de der zombier. Okay. Cursor vanishing, det er fint nok. Protection 1, obsidian. Ja, okay, ved du det er fint. Hvad er der på dem her? Protection 1, det er super godt. Vi har fået en guld pickaxe. Det er måske meget godt til at starte med faktisk, nu jeg tænker over det. Så behøver vi ikke lave en wood pickaxe. Nej, hvor godt. Vi har i hvert fald fået en hel masse sten, ikke? Og det er det gode, fordi så kan vi nemlig lave en sten pickaxe, og så slipper vi for at lave en wood pickaxe. Men jeg synes, det er den her vej. Vi laver også lige en økse, hvis der kommer nogen, så kan vi nå at dræbe dem. Vi skal så meget have dem her. Jeg føler det den her vej. Jeg synes, det bliver større og større, når der er, man går den her vej. Ja! Der er den her. Hallo? Der er et eller andet her. Der er en zombie der. Der er en zombie der. Okay, vi dræber zombien. Åh, hvad? Åh, den kom spanden ud. Hvad er det her? Hvad er det der? Åh, vi dræbte en mere. Okay. Jeg hører en creeper, der suffocater. I en væg. Det er selvfølgelig også uheldigt for den der creeper der. Nej, hvad? Der er spawnet. Okay. Vi har fået et desert-tempel. Ja. Den der. Okay, der er ikke noget i den. Det er selvfølgelig også meget godt. Okay. Jeg tror ikke, vi skal tage dem der. Jeg tror, noget med, vi miner ind her, ikke? Ja. Guld. Sadel. Det er godt. Det spawnede bare, da vi dræbte den. Og hvad er det her? Et bastion? Har vi fundet et bastion? Vi har ikke engang fundet jern endnu. Hvordan skal vi nogensinde komme forbi? Eller jeg mener, hvordan kommer vi ud for det her? Hvad er det her for noget? Åh, der er en kiste. Åh, der er ikke nogen kisterne. Dammit. Det ville så mega sejt, hvis der var noget kiste. Vi har bare fundet Bastion. Lad os prøve at dræbe den. Pur. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at dræbe den faktisk, nu hvor jeg tænker over det. Okay, den kommer ned til mig. Det er godt. Please. Åh, endnu et Bastion. Åh nej, vi har fået endnu et Bastion. Og det står også i chatten. Bastion. Okay, åh det lækker. Er der kister i de her? Fordi det kunne være lidt sejt, hvis jeg kunne finde nogle kister. Kister. Åh. Guld. Pile. Flere pile. Iron. 8, det er lige præcis ikke nok. Okay, men vi kan i hvert fald tage noget gear på. Luner bare bassen. Soul speed. Mere jern. Vi har faktisk nok jern. Vi har ikke engang mindet et stykke jern endnu. Flere pile. What, vi har mange pile. Mere jern. Bogen. Den her. Ikke den der. Mere guld. Okay, vi prøver at se. Vi har næsten fuld guldgear. Og mere jern. Men hvor meget jern har vi nu? Vi har 3. Vi har nok til 3 stykker jern. Vi har faktisk nok til at lave en jern pickaxe. Det er jo for sindssygt. Det er jo virkelig godt. Er der flere kister? Der er flere kister herovre. Hvorfor er der så mange pile? Det er helt sindssygt jo. Guld. Hjelm. Vent, det vil sige. Vent. Vi har fuld guldgear. Jeg kan lide det. Her. Ikke noget herinde, vi kan bruge. What? Soul speed. Okay. Unbreaking 2 crossbow. Okay, det er det, ikke? Det er nok det. Vi behøver ikke mere. Vi har selvfølgelig det, der er svært. Det skal vi ikke have. Okay. Vi har 21 her. Okay, det kunne have været lidt fedt faktisk, hvis vi havde 3, så kunne vi lave en bucket. Men ved du hvad, det er også fint nok, ikke? Jeg ved faktisk ikke, om det spawner noget, hvis vi dræber en gris. Lad os prøve at tjekke. Det gør det. Det gør det. Nej, det gør det bare for at dræbe et. Bare for at dræbe et dyr, så spawner det. Det er alt, hvad vi dræber, der spawner noget. Ja, se, det er lidt et problem. Ej, det lyder mærkeligt, når man sætter den der. Okay, ved du hvad, jeg tænker faktisk, vi har ikke noget sten. Så er det gode. Så er det jo godt, at faktisk det her bastion, ikke? Jeg er ret sikker på, at det her, der er en creeper der. Nej! Ha! Hvordan skete det? Jeg tror, jeg har fundet vores structures. Åh nej. Vi havde et liv tilbage, og så falder vi på et. Altså, jeg ved ikke engang, hvad det der var. Men det var på vej over for at gøre, det var faktisk at tage noget af det her. For jeg er ret sikker på, at det her er det helt samme som normal cobblestone. Så det vil sige, hvis jeg har 8 af det her, ikke? Så kan vi lave et, så kan vi lave en ovn ud fra de 8. Så hvis jeg bare gør sådan her, ikke? Så vi kan lave en ovn, det er mega smart. Og så, altså hvis man ser det på den lyse side, ikke? Så har vi faktisk fuld mad nu, og fuld liv. Så det er jo selvfølgelig meget godt. Og det er måske også lidt snydt på en måde. Men nu har vi en crossbow med Unbreaking 2. Okay, vi går. Nej, åh nej, jeg vil gerne. nej, nu spawner der dobbelt. Jeg bliver nødt til at gøre det, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre her. Okay, det vil jeg ikke, det vil jeg sådan her. Okay, sådan der. Endnu et bastion. Der er så mange bastions. Okay, vil du se det mindste? I det mindste. Så gør vi, jeg kan ikke. Det lagger sindssygt meget lige nu. Åh, prøv lige at se. Prøv lige at se en strategi. Det er da en sindssyg strategi. Okay, det er for sindssygt det her. Det vil jeg selv sige er en god strategi. Den kan I må gerne bruge den. Jeg har hermed givet lov til at bruge den. Okay, hvad får vi? Guld. Loyalty. Emeralds. Okay, 2 jern. Det er godt. Thorns. Flere emeralds. Okay, det var faktisk lidt ubrugeligt. Men ved du hvad, så smider vi dræberne. Åh, en village. En village. Nej, hvor godt. Nej, hvor godt. Det er en village. Okay, okay, den skal vi ind i. Og den er en blacksmith. Nej. Okay, giver den. Den spawner ikke nogen structure. Det er godt. Det er godt. Okay, vi gør sådan her. Ja. Pickaxe. Okay. Mad. Mad er rigtig godt. Og så fik vi i hvert fald den her, ikke? Det er ret godt. Så nu gør vi sådan her. Så vil du altså lad os prøve at dræbe endnu en af dem her. Og så håbe på det bedste. Hvad sker der? Der er en seng. Der er en seng. Det er meget godt. Nej. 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 Løb. Det lagger. Åh, den spawnede. Nå, den dræbte sikkert en creeper, da den eksploderede. Jeg vil have alt andet end bastion. A ruin portal. Okay, det er bedre. Det er bedre. Ruin portal. Og den kæmpe ruin portal. Okay, mere jern. Den her måske. Kan vi bytte ud med normal flint. Unbreaking fire protection. Fire protection vil vi gerne have. Åh, nej, nej, jeg skal ikke dræbe dig. Vi kan lave en bucket. Sådan der. Du skal lige smutte. Okay, for jeg har ikke lyst til at dræbe dig. Så kommer der. Vi skal dræbe dem, der giver os mad. Som den der. Bum, nu fik vi mad, ikke? Nu spawner der en pyramide. Det er faktisk meget godt. Pyramider, det er faktisk noget, jeg gerne vil have. Bastions, vi har pile. Vi har nok pile, ikke? Altså, jeg mener, bastions giver os pile. Men det behøves vi ikke rigtigt. Men det her derimod. Det er det faktisk. Okay, der spawner bare ting ind i her. Ved du hvad? Vi går bare ned her, og så håber vi bare på det bedste. Okay, de er gået i gang. Mere jern. Golden apple. Og jeg synes helt klart, at vi skal bruge, fordi på et tidspunkt, ikke, så kommer det her bare til at gå ned. Så kommer den her verden til bare at crash fuldstændig, fordi vi har dræbt så mange, eller der spawner så mange structures. Så jeg tænker, at det vi gør, ikke, det er, at vi bruger dem altså på mad, så vi også kan nå at få noget mad. Vi mangler faktisk, vi har kun 4 mad her, ikke? Så jeg tror kun, vi dræber køer eller får eller et eller andet for at få mad. Som det eneste, ingen monstre skal dø. Der er for eksempel en hest herover. Aha, vi har jo faktisk en sædel. Kom on, hest, det skal gå lidt hurtigere. Nej, kom nu, hest. Nej. Smut, jeg skal ikke dræbe den. Det var sådan, at vi vender. Sadel, løb. Åh, den er langsom. Nej, den er langsom. Jeg føler næsten, jeg løber hurtigt. Så må den der hoppe mega højt, ikke? Den hopper faktisk okay højt. Det er en ubrugelig hest. Jeg er ked af det, hest. Du er en lille smule ubrugelig. Jeg vil have min sadel tilbage. Det var en dum hest. Jeg er ked af det. Okay, hvad spawner der? En pyramide mere. Okay, pyramide mere. Nu spawner vi altså bare noget. A sunken ship. Der er 2 sunken ship. Okay, der spawner alt muligt her. Hvad må den? Der sker her noget. Hallo? Okay, det er selvfølgelig lidt. Okay, vi skal nok vente lidt med at spawne de her structures, fordi nu er de oven i hinanden, og så er det lidt svært. Curse of Binding. Der er i hvert fald alt muligt fedt her, ikke? Okay, vi sætter lige det her over, og så dræber. Please, den skal ikke ødelægge. Jungle pyramide, okay? Jungle pyramide. Det er der er faktisk ikke noget. Okay, emerald. Der er diamond horse armor, det er faktisk meget godt. Og så herinde. Hvordan gør vi lige det her? Sådan der. Mere guld. Der er godt nok meget guld. Min ovn er her stadig, ikke? Ovn, den er her stadig. Kom on. Nej. Min ovn. Okay, den er der faktisk stadig. Og alt andet i min ovn. Rundt om min ovn. Nej, jeg skal have mine ting. I skal lige smutte. Jeg kan ikke løbe. Sådan der, vi fik maden. Hvor er maden henne? Der. Nej, vi har ikke meget liv. Okay, vi løber. Nej. Det her det er godt. Okay, vi brugte lige alt. Okay, vi spiser golden apple faktisk. Det tror jeg faktisk er det bedste. Sådan der, vi spiser golden apple. Golden apple spiser nu. Hvad vil vi helst have? Jeg synes, vi har fået de samme structures. Nu har vi fået en village, shipwreck, jungle temple, bastion, pyramide. Der må være mange flere. Altså, hvad med nether fortress? Sunken ship igen. Det er ikke rigtigt det, vi skal bruge, vel? Vi kan bare gå rundt og dræbe alt jo. Fordi hver gang vi dræber et eller andet, så kommer der bare noget. Sunken ship en gang mere. Nu må I lige slappe af. End city. Vent. End city? Ha! Et end city. Hvad er chancen? Bastion. Nej, ikke et bastion igen. Nej. Okay, det eneste vi bliver nødt til nu ikke, det er at tjekke, er der? Nej, vent, N-Cities, ikke? Der er jo mega godt loot. Der er jo mega godt loot i N-Cities. Åh, please, der ikke er shulkers. Er der shulkers herinde? Det kunne være mega fedt, hvis der ikke var det. Det håber jeg lidt ikke, der er. Der er selvfølgelig ikke picklings i de der, vel? Så det vil nok også betyde, at der heller ikke er shulkers. Altså, der er i hvert fald ikke nogen endnu, vel? Og det betyder nok, at der ikke er nogen. Det er virkelig godt. Det er næsten det mest irriterende ved det her. Det er shulkers, ikke? Jeg tror ikke... Åh! Og det er uheldigt. Åh, vi er endelig kommet op her. Okay, er vi klar? Guld og iron. Please, der skal være noget gear, ikke? What? Er der ikke noget gear? Det må der være. Vi går videre. Jeg er ligeglad. Der må være mere. Okay. Come on. Pickaxe. Fortune 3. Unbreaking 3. Mega godt. Mega godt. Okay, her. Diamond. Thorns 2. Blast Protection 2. En skovl. Ja. Det er godt. Hvad hedder den på? Efficiency 4. Unbreaking. Okay, det er for sindssygt. Det er jo virkelig godt. Okay, at der må være flere steder. Der er desværre, jeg har tjekket, der er ikke det der elytra sted, fordi jeg tror det er der, ikke? Og så burde der være sådan en skift ting der. Det er der ikke, så ved du hvad, vi tager hoppet. Nå med det her. Okay, vi klarer den. Prøv at se, hvad vi nu har fået. Vi har nu... Har vi ikke diamond? Nå der, okay, vi har diamond. Sådan er vi i hvert fald lidt diamond på, ikke? Pillager outpost. Okay, jeg ligger under her, det må jeg... men det er godt. Det er godt det her, fordi så får vi en hel masse mad, uden vi selv behøver så at dræbe dem, og så spawne alt muligt. Villager outpost dog, det er lidt ubrugeligt. Det tror jeg er noget af det mest ubrugelige faktisk. Så vil jeg hellere have alt andet. Der er ikke rigtig noget her, vi skal bruge. Kan du... Hvis jeg nu sætter ild til den, ikke, så begynder den at løbe, ikke? Come on. Løb. Du løber en forkert vej. Du skal løbe væk fra det der village outpost. Okay. Nu dræber jeg dig. Fortress. Den der. Fortress. Der spawnede et fortress. Halleluja. Endelig. Okay. Kan der spawn blazes her? Der må jo være... Kommer den med en blaze spawner? Se, det er spørgsmålet. Hvis den kommer med en blaze spawner, kunne det være ret sejt. Og så kan vi jo få blazes. Er der blaze? Der er en blaze spawner! Virker den? Virker vores blaze spawner? Men jeg tror faktisk, at grunden til, at den ikke spawner, ikke? Det er fordi, det er lyst. Det er på grund af light level. Der plejer at være mørk i nether, ikke? Og derfor bliver vi nødt til at bokse det her inden. Vent! Hvad er det der? Hvorfor er der ancient debris? Men hvorfor er der ancient debris her? Hvorfor er der nogen der har? Hvorfor er det her? Er det meningen? Er der mere? Er der eventuelt? Hvorfor er der ancient debris her? Det vil jeg gerne vide. Nej, hvor godt. Det er jo virkelig godt. Der lå bare ancient debris. Okay, det er jo sindssygt. Udover lige, at vi skal bruge meget mere af det, før det ligesom rigtig virker. Men der var i hvert fald en, ikke? Og det er altid en start. Okay, så nu skal vi bare have lagt alt det her på. Det ser mega dumt ud. Nu lægger jeg bare lige hurtigt tag på her. Så, se, der spawner allerede en. Der er allerede spawnet en. Nej, hvor godt. Kom on, sådan der. Og nu kan vi lægge vand her, sådan der. Nej. Eller jo. Eller nej. Okay, der er to ting. Der er to ting lige nu. Det ene er, vi dræbte en blaze, og det glemte jeg jo ligesom lige var... Det glemte jeg jo ligesom lige betød, at hver gang vi dræber noget, så kommer der jo et nyt structure. Det var så et stronghold, jeg fandt. Jeg fandt et stronghold. Nå ja, men så er det jo ikke. Så behøves vi ikke lede efter nether, jo. Eller jeg mener end. What? Okay, det er for sindssygt. Men problemet er bare, jeg kan ikke dræbe nogen blazes. Fordi hver gang jeg dræber en blaze, så spawner der jo et structure. Så det kommer til at være flottet med alt muligt. Hvad er det, vi skal brænde med? Okay, sådan der. Du skal gøre sådan der. Aha, hvad? Lad os stokke. Nej. Okay, vi tager hoppet. Hvor er den henne? Det der. Ja, brand. Hvor er mit vand? Der. Brand. Det regner. Det er mega godt, det regner. Brand. Altså, okay, de er indenfor, ikke? Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg gør. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg gør lige i øjeblikket. Fordi vi har et stronghold. Vi skal selvfølgelig bare bruge endermans og sådan noget for at komme til nether. Nej, for at komme til end. Og det har vi ikke nogen af. Så vi skulle jo faktisk lidt tage til nether. Men hvis vi nu smutter herover til den her, vi så i starten her, ikke? Den kan vi jo faktisk smutte ind af. Og det er virkelig godt. Fordi så kan vi jo faktisk smutte til nether hurtigt. Så kan vi bare dræbe, jeg ved ikke, nogle picklings eller et eller andet. Fordi så får vi jo, et structure. Sådan der. Bum. Så smutter vi til nether. Og jeg er lige spawnet, der er allerede en pickling der. Vi har selvfølgelig guld på os, så de kan ikke være sure på os. Det kan det umuligt. De undrer sig nok lidt over, at vi faktisk allerede har bricks, nether brick. Vi er lige kommet herind. Men er dig der? Du må meget gerne lige trade. Kan man bruge en blaze rod til at brænde med? Det kan man. Det ved jeg ikke, om det var nogen god idé. Det tror jeg ikke var nogen god idé. Nej. Aha, og faktisk har jeg fået to piglins mere dernede. Vi er 12! Vi er 12! Nej, hvor godt! Jeg tror faktisk ikke, der er mere. Okay, det var godt nok godt. De har allerede fået 12 stykker. Vi skal nok have lidt mere end det, ikke? Nu er det hele ved at være færdigt her, og jeg ved ikke, hvad mere jeg skal bruge, så jeg tænker bare, vi putter Ancient Debris op. Bare for, altså, så har vi et eller andet, ikke? Og nu har vi faktisk okay meget mad. Altså, vi har 7 brød, 5 cooked et eller andet, og 4 af det her. Det er faktisk meget godt. Og de her, de er stadig i gang. Flere der plus. Okay. 16 og plus 9. Okay, det er mere end nok. Det er meget mere end nok. Godt nok. Jamen, så tror jeg faktisk, vi er færdige. En netherite scrap. Ja. Yeah. Det er selvfølgelig ikke super meget, men ved du hvad? Det er bedre end ingenting. Hvad har jeg lavet med den her verden? Nu hvor jeg tænker over det. Den her verden har det ikke super. Jeg havde ikke lige min waterboy klar, kunne jeg mærke. Men vi har i hvert fald vores ender pearls klar. Og vi har selvfølgelig ikke flere. Hvad hedder de nu? De hedder blaze rods, for dem har jeg brugt. Så det... Halv liv. Hvorfor er jeg så dårlig til det at spille? Jeg er super dårlig til det at spille. Vi skal have blocks i min inventory. Blocks. Vi har ikke nogen blocks. Vi har 4 crying obsidian. Det kan også et eller andet, ikke? Okay, vi ender på det op. Det virkede. Hvor er vores blaze spawner igen? Var den ikke her? Åh, den er derovre. Aha, jeg ser den. Den er mega grim, men jeg ser den. Jeg kan lide den. Og de har lavet en lille vej til os. Hvad er det, der skød på mig? Det var da super nederen. Okay, sådan der. Det brænder. Ting brænder. Burde du ikke brænde? Åh nej, du er i læ. Okay, det er et lille problem. Hvordan dræber vi dem? Uden at dræbe dem. Forstår du, hvad jeg mener? Hvordan dræber vi dem, uden at vi ligesom kan spawne endnu flere structures? For jeg er også lidt bange for, at vores sted kommer til at brænde så meget, eller blive overramt så meget af forskellige structures, at vores endting forsvinder. Okay, jeg tror faktisk, jeg har fundet sted, fordi hvis man gør sådan her, ikke? Prøv at se. Men hvor er det? Det er der under os, ikke? Jeg tror, det er den nede under os her. Den der, kan I se der nede under? Der er de der bars der, og det vil sige, at det faktisk er her, strongholdet er. Bum, ned her. Og hvor mange eyes er det her? Fordi vi skal lige tjekke, hvor mange øjne. Det er 0 øjne. Men den her, det kan jeg ikke. Det er 0 øjne. Det er selvfølgelig super fedt. Nej. Jeg dræbte en silverfish. Hvad er det her? Det er lidt et problem. Jeg skal ikke dræbe flere silverfish, fordi så... Hvad nu hvis at... nej. Du skal væk, Nej, jeg skal ikke dræbe dig, nej, du skubber mig ud over, hvordan gør vi det her? Guldblok, come on, op her. Guldblok, blok af. Okay, hvordan skal vi nogensinde klare det her? Jeg er også bange for, at de kommer til at ødelægge vores spawner, når vi har dræbt dem her. Okay, vi skyder dem bare. Vi har masser af peeling, så vi skyder dem bare. Det er super godt det her. Måske skulle vi have noget andet end en crossbow. De er mega dårlige, vi har crossbows. De tager så lang tid at charge op. Sunken ship. Det her ikke, det lyder som om... Nej, den er ikke død, det er godt. Okay, vi dræber dem alle sammen. Kan vi ikke lige få den der blaze rod? Hurtigt, blaze rod. Jeg har fået den. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Hvor er jeg henne? Jeg miner nedad, Nej. Vand. Jeg kan ikke se noget. Det lagger. Hvad spawnede der? Hvad var det, der spawnede? Stronghold. Endnu et stronghold. Der er dobbelt stronghold. Og hvor mange vi har fået? Vi har fået en blaze rod. Oven på alt det, så har vi fået en blaze rod. Bygger med guldblocks. Hej. Nope. Nej. Ved du hvad? Jeg har fundet ud af det her. Det er umuligt. Det er umuligt at vinde over det her. Men jeg håber virkelig, at I har nydt videoen. Hvis I har, må jeg så meget gerne smide et like. Og subscribe til min kanal. Og så er der ikke andet at sige, inden vi ses i næste video. Hej.